I dag er vi jo, når vi hører tv-aviser, når vi ser tv-aviser, når vi læser vores aviser, så er vi jo, opfatter vi os selv som økonomiske enheder. Det er jo statistik, det er jo procenter, det er kontingenter, det er pengestørrelse, hist og pist. Hvem taler om det, der er den egentlige baggrund for det hele? Hvad er et menneske? Hvad er meningen med menneskelivet? Det må være det, der er starten på en politik. Altså, man kan jo ikke have et politisk syn, hvis man ikke har en mening eller en tanke om, hvad skal mennesket bruge denne politik til? Altså bare en politiker, der kunne komme det stykke op over statistikker, procenter og de, som er i jævne diskussioner, som jeg ved hører til politik, og jeg misunder bestemt ikke de mennesker, der skal køre dette samfund som politikere. Men hvor jeg dog savner, at der en gang imellem er en, der kan sige bare det stykke mere. Og jeg er død sikker på, at der er tusinder af unge og ældre, der savner det. Og hvad jeg så vil sige, altså at tale om livet, om menneskelivet, og hvad jeg så vil sige, det er, for det kan jeg også sige som den generation, jeg tilhører, at hvis ikke vores parlamentarisk valgte politikere kan finde ud af og har evne til at sige det, så er der en dag en gal fantast, der siger det. Og så ved vi, hvor galt det kan gå. Det er vist første gang, man har hørt den muntre legeonkel fra fjernsynet tale alvorligt om politik. Ja. Og samfundsudvikling. Det er fordi, jeg hører til den generation, jeg hører. Jeg har et perspektiv. Jeg har noget at sammenligne med.